har vi kigget lidt på, hvordan køerne bruger skoven. Dels ved at putte nogle GPS'er på køerne i to besætninger, og så ved at sætte vildkamera op. Og så har vi også målt temperaturforskelle i læbælter og skov og ude på marken med nogle termolokker. Så jeg vil lige vise resultaterne her. Den ene besætning, det er på Sommerbjerg, Mads Helms, hvor det røde stykke der, det er et læbælte, de har fået adgang til. Og så kommer de ud og går på der, hvor der er jord nu, eller på billedet der, det er græsmarken. Og så har vi hos Gert, der går nogle armetanter nede i engen der, der er markeret med blåt, og så har de adgang til 5 skovstykker, så de skifter lidt, hvor de kan få adgang til. Og her kan I se en ko hos Gert, hvordan den har sjosket rundt, og den kommer op fra stallen, ikke? Og så går den derud, og så der, hvor den er inde i skoven, det kan I faktisk se her, også nogle af de røde streger. Ja, der er godt nok, der er sådan noget. Ja, altså ikke den, der har taget rundturen, eller det er motorbanen. Ja, ja. Der er sådan nogle, hvor den ligesom snyder lidt, men vi har luet rigtig meget ud, før vi lavede analyserne af det her. Så der kan I se et billede her, hvor vi har vildkamera op, hvor vi kan se, det er indgangen til et af skovstykkerne. Så har vi siddet og kigget billederne igennem, hvornår de er der. Og hvad laver de så i skoven? Ja, de står her, som jeg viser lige en video lige om lidt. Her der æder den. Og så nogen, der klør sig, og så er der en masse kalve. Men nu prøver jeg lige at vise, hvis jeg kan få det til at funke, videoen. Den er ikke så lang. Nej. Skal vi se. Kommer den ikke? Er den på din skærm? Ja. Ja, det er sådan noget. Hvis jeg nu lukker den her ned. Nej. Nu kom den. Nej, det gjorde den ikke. Jo, nej, jo, nej. Jeg lukker den her helt ned. Ser den der? Det er de der goldkøer. Jeg viste det sidste billede, jeg viste i går. Det er det samme sted. Hvor skært. Og vi var der faktisk den dag, hvor de blev lukket ud. Første gang i det her stykke, og har taget video derfra. Og det første, det var simpelthen at begynde at æde af løvet og stille sig op og sådan klø sig helt vildt op i de der træer. Så de var meget glade for at komme derud. Så. Ja. Hvor lang er den? Ah, den er lige straks færdig. Nej, jeg troede faktisk, den ville vise lidt mere. Christine, hvor har I GPS'en henne? Er den i halsbåndet? Ja, den sidder i halsen. Der er ikke lige på den her. Jeg tror, den viser igen. Det var egentlig lige. Jeg tror, de prøver en mere. Nej, det er, det er måske den her, jeg skulle have vist. Der skulle gerne komme 3 klip. Spændende. Det er bare et uddrag. Nå, nu har jeg i hvert fald set, at den spiser. Og så prøver vi lige en mere. Nu kører det jo meget godt. Se, der er en kald her, der er i gang med at ondulere et træ. Og så en af de andre ting, vi har kigget på, det er sådan, hvor meget træerne har taget skade. Og det er faktisk, fordi de kun er der begrænset tid, så er det ikke fordi, der har været store skader på træerne. Og nu kan I se, den sidste her, det er den flok med armetanter nede ved Gert. Hvor de går tur. Boings. Det ser da meget dejligt ud, ikke? Ja. Yes. Så kører det igen. Det var her. Og det var særlig. Altså ved Gert, der har han jo sådan cirka 2,5 kalv til hver armetante, men når vi tæller op på kameraerne, så går der 4 kalve per ko, eller per armetante. Så det vil sige, at kalvene bruger det mere, end køerne gør, sådan lige på de steder, hvor vi har filmet i hvert fald. Her kan I se GPS-aktiviteten ude ved Gerts armetanter.
Og det er jo sådan, at de der GPS'er, det er med at få dem på køerne, og så løber de jo tør for strøm på et eller andet tidspunkt. Så I kan se, at den blå, det er hvor mange der er i alt GPS'er på køerne. Og så begynder sådan at falde, og så de orange, det er hvor mange gange de har været. Hvor mange GPS'erne per dag, der har været inde i en skov. Så der kan I se, at de bruger jo sådan set skoven. Måske ikke alle sammen på samme dag, men i hvert fald de fleste dage. Så her har vi for tre perioder, hvor det lykkes at få rimeligt data. Og så, det, der så var lidt sjovt, det er, at amitanterne, de starter om morgenen med at gå ind i skoven. For I kan se procent tid, som de opholder sig i skoven i forhold til de GPS-registreringer, vi har. Den ligger på næsten 19% i den første fjerdedel af den periode, vi har registreret. Og så er det 6% i den næste periode, så falder sådan til 2% om eftermiddagen. Så i gennemsnit har de været der 7,5% i skoven, og det er jo ikke sådan, fordi det er jo ikke sådan, at de tilbringer hele dagen derude. Eller derinde. De er kun ude fra morgen til eftermiddag. Så det er, når de kommer ind på, når de bliver gået ud, så er det noget af det første, de gør, det er at komme op i skoven. Så det er jo heller ikke, fordi det er varmt, at de går derind. Så, og hvad laver de så? Det her, det er registreret på billederne fra vildkamera. Der har vi sådan afkodet, hvad de sådan har gang i, når de er der. Vi kan se indgang 1, skov 1, der er en masse, der ikke er muligt at se. Det er de grønne, ikke også? Men det er fordi, at vi bare kan se, at der er et dyr, vi kan konstatere, at der er nogen. Men vi kan ikke lige se, hvad den laver. Så er der nogen, der er i bevægelse. Det er den blå, og så orange, det er, den står stille. Og så den grå, det ligger ned. Og den er der ikke lige ved indgangen. Hverken i skovstykke 2, eller 3 eller 4 ved indgangen. Så lige der ved indgangen, der ligger de sig ikke. Men til gengæld, så har de lagt sig lidt i skov 1. Den, der bare hedder skov 1 og skov 2. Der kan I se, der er lidt gråt, en grå søjle. Så de bruger ikke skoven sådan til at ligge så meget, som det gør de ude på marken. Så har vi kigget på video her. Det er lidt bedre at se, hvad de egentlig foretager sig på en video, i stedet for de der stille billeder. Der kan I se her fordelingen af, at der er heller ikke nogen, der ligger lige på det her kamera. De står eller er i bevægelse, og hvis man så vurderer, hvad de laver, når de står, så er det klør sig og æder af træerne og æder af bunddækket. Så hovedparten af den aktivitet, de har derinde, det er faktisk at æde noget. Så er der ikke så meget yver kontakt, og så var der den her procentdel, hvor det ikke er muligt at se. Så vi har ikke så meget data fra malkekøerne, fordi at I kan se, der er lige én GPS her i starten, og så har vi lige fået 4 på. Og det er så et læbælte, de kan gå ind i. Men der kan I også se, at i hvert fald det bliver brugt hver dag i den periode, hvor vi har mange GPS'er. Så desværre så flyttede de ret meget fold, de her malkekøer, og skiftede hold og sådan noget. Så selvom vi havde fået en GPS på konen, så var det ikke ensbetydende med, at den kom ud på den fold, hvor der var et læbælte, vi havde åbnet. Så det gav lige lidt, selvom vi havde, synes, vi havde en masse GPS'er, så har vi ikke så meget data desværre. Men det vi så kan se er, at de data, vi har, det er, at de af malkekøerne, de har så et omvendt adfærdsmønster, fordi de bruger ikke læbælterne om morgenen og om formiddagen. Men til sidst på dagen, inden de skal ind til malkning, så mødes de op ved ledet, og så står de der, og det er også der læbæltet er. Og så hænger de lidt ud der. Så det er lidt sjovt. De har slet ikke tid til at gå derind. De skal bare ud og have noget græs. Vi har prøvet at kigge på det her med varmeindeks i forhold til vores termolokker. Det er jo en kombination af temperatur og fugtighed. Så har man sådan en skala her, der viser allerede ved 20 grader, 22 grader, så begynder køer og malkekøer altså at få lidt varmt. Den røde, det er så der, hvor det er helt galt. Og her kan I se til venstre, der står, hvor det er målt i marken, hvor mange dage der kan være varmestress, lidt varmestress og meget varmestress. Og der kan I se 40 dage med lidt varmestress, der hvor der er åbent og sol, og 11 dage med meget varmestress. Og på samme sted, så har vi så haft nogle siddende inde i læbæltet. Det er hos Mads og malkekøerne her. Og der kan I så se, hvad det betyder i forhold til risikoen for varmestress. Altså man har 0 dage med meget varmestress og 4 dage med lidt varmestress. Så det har jo en effekt på gennemsnitstemperaturen. Selvom det bare er et læbælte. Og det samme ser vi her med skov, at 18 dage med meget varmestress og ingen dage i skovstykket. Så de har altså mulighed for at søge noget skygge og noget læ, men
Men vi kunne altså ikke se nogen sammenhæng på det data, vi har her med, og slet ikke for armitanterne, med at de søgte mere skygge på varme dage. Så har jeg ikke mere. Vi har en masse notat om det her, hvis I vil se mere, liggende på Robust hjemmesiden. Og der kommer noget om foderværdi snart. Og jeg sørger mig også noget om adfærd, kan jeg sige. Så det var sådan set, hvad jeg havde.